nummer 3 og bronzemedalje Adam Lantz fra Örebro med 54 kilo sammenlagt. Og nummer 2 og sølvmedalje Martin Andersen her fra Ullholm Idrætsforening med 66 kilo sammenlagt. Og jeg må sige, I har alle sammen gjort flot indsats. Ja, men vinder af Ålholm Cup 2010 for drenge i op til 35 kilo, David Lantz, Örebro med 67 kilo sammenlagt. Og vi skal... Venter vi på medaljerne? Ja, vi skal lige have medaljer til de 3. Adam, David. Og jeg kan lige sige, at vi starter næste gruppe klokken 12.30. 12.30 starter vi næste gruppe. Og vi har nu fået medaljerne til drengene her i 35 kilos klassen, og de skal selvfølgelig have deres velfortjente medaljer og øvrige præmier. Og jeg vil gerne sige tusind tak til jer alle sammen i denne gruppe for en rigtig flot opvisning, flot vægtløftning og en rigtig god kamp om medaljerne. Tusind tak til jer og tillykke. Og vi har fået taget billeder.